velkommen her til første udgave af sommerlejrens video. Se, vi er kommet dernede fra på cykel, og det er altså her, vi skal overnatte for den anden dag, og så skal vi altså simpelthen til at køre videre med kano. Og som de rare ledere vi er, så ved vi, I er ikke så glade for at bruge spade, så vi har sørget for, at der er et rigtig nydeligt toilet. Læg mærke til, at der er også toiletpapir. Det bliver dejligt. Og med god ventilation herinde også. Hvis vi går hernede af, så kan man for det første se den dejlige skånske natur. De flotte høje træer og fuglene fløjter. Som I kan se, har vi også sørget for, at der er rigtig lækker solskin. Det er jo meget vigtigt. Lige hernede, der kommer vi ned til lejrpladsen. Den er lige hernede. Så er vi simpelthen kommet hen til lejrpladsen. Det er her, vi skal sove på den anden dag. Det bliver i 2 tipier, og så er der en shelter herinde, som jo også ser meget lækker ud. Og lige dernede, det er dernede, det sker. Lige dernede skal vi sætte kanoerne i vandet, og det er altså her, vi så skal sejle videre fra. I kan rigtig, rigtig godt glæde jer.